da, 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 da. Eller skulle det være sådan noget mere uhyggeligt? Nå, det blev det ikke i denne omgang. Sidste år sad jeg med heksehat på. Det droppede jeg i år, fordi jeg ville lige prøve at tage en relativt hurtig gennemgang af, hvad en quiz kan gøre, og hvordan du sætter det op ind i Simplio. En quiz kan være et super godt værktøj til at trække nye, rigtige kunder ind i din forretning. Alle kan godt lide at lave sådan en lille checkliste ting og få nogle resultater og noget svar på det. Og det gør også, at du lærer de her, der tilmelder sig, lidt bedre at kende, og du kan måske målrette mere specifikt, alt afhængig af, hvad de svarer. Så særligt hvis du skal bruge det som en del af sådan en salgskampagne på noget funnel, så kan du have flere produkter, du tildeler dem mulighed for at købe, alt afhængig af, hvordan de svarer på de her spørgsmål i din quiz. Og det lyder komplekst, og det kan det også godt blive, men du kan også lave den relativt simpel, der hedder svar. De kan stille nogle, at du kan stille dem nogle spørgsmål, de kan svare på noget, de kan få noget indblik i noget af det, du kan, og så kan du bare tilmelde dem din mailliste på den måde. Men der er mange muligheder i det, så du kan i hvert fald overveje det. For at lave en quiz-opsætning inde i Simplio, så skal du bruge en liste, altså en kontaktliste, så hvor du får folk tilmeldt. Jeg kan godt lide at bruge det på en liste, så du har øje på, hvem der kommer ind der, og så skal de selvfølgelig overføres til de nyhedsbrev, når de er meldt til. Så skal du have fat i surveys, og så skal du have fat i funnels. Så det er de 3 ting, vi skal bruge for at kunne lave en quiz. Og det vil jeg vise dig, hvordan du gør. Jeg hopper ind i Simplio, den her. Jeg vil anbefale dig at starte med at lave listen. Ind under list. Og hvis du er i tvivl om, hvordan du laver det, så er det relativt simpelt. Create new list. Giv den et navn. Jeg har lavet en, der hedder quiz funnel, bare for at jeg ikke skulle bruge en masse tid på at sidde og oprette. Så jeg har lavet en liste her. Det vil sige, at jeg vil gerne have, når de tilmelder sig quizzen, at de kører ind på den her liste, og så rykker vi dem over på nyhedsbrevet, enten automatisk eller manuelt bagefter. Så det er listen, det er det første. Det skulle gerne være til at kunne blive gjort. Det næste, det er sådan, om du gør det den ene eller den anden vej, er sådan set underordnet, men jeg kan godt lide at have lavet surveyen først, så igen ind under kontakt og ned i den, der hedder surveys. Afhængig af, hvordan du vil have quizzen opbygget. Altså skal de have et spørgsmål per side, eller vil du have flere spørgsmål, sådan som måske grupperer flere, så skal du lave antal spørgsmål på baggrund af det. Og det er simpelthen for at få det visuelle til at passe bedre, fordi du kan embedde den her survey direkte ind på en landing page, ind i den nye bygger, og rent visuelt kan du få den lidt mere lækker, hvis du deler dem op i spørgsmål. Og jeg ved godt, det bliver bøvlet, at du måske har flere spørgsmål herinde, men til gengæld giver det altså en bedre kundeoplevelse på den anden side. Men du kan også gøre det, at du måske har en quiz bestående af 15 spørgsmål, og så har du 5 på hver side, og på den måde kan du bygge det. Når du laver en quiz, en survey, skal du ind og create new survey. Vi tager den her fra starten af. Nu klikker jeg lige på det der med. Så create new survey. Du giver den et navn. Du giver den lige quiz. Test. Og det som de ser, det er det du lægger ind i de her 2 bjælker. De ser ikke den her knap, de ser ikke den her tekst. Så det du skal være opmærksom på, når du embedder, så er det faktisk kun det her, de ser. Så vi skal have tilføjet nogle felter. Og hvis du kun vil have et spørgsmål per side, så vil jeg anbefale dig bare at gå ind og sige, jamen jeg vil bare have en checkbox. Et spørgsmål per side, tror jeg det var det, jeg sagde. Så her vil jeg bare skrive dit svar.
Og så skal vi have lavet nogle checkboxe, som siger på option 1 og option 2 og option 3 her. Hvis jeg gerne ville have flere spørgsmål inde på den samme, så vil jeg tilføje et nyt felt, og så have en heading. Så skal vi selvfølgelig også lige have en heading op over her, hvor at headingen det er selve spørgsmålet. Jeg skal nok vise, hvordan det kommer til at se ud reelt, når det er inde i funnelen. Og så kan du tilføje endnu en heading. Jeg skal det her, at du duplikerer, trækker ned, trykker på blyanten, så siger vi spørgsmål 2, og så kopierer vi den her. Og det du kan gøre, det er, hvis du har nogen, hvis du nu har nogle af dine svarmuligheder, som du gerne vil have, at hvis de svarer det her, så vil jeg gerne have, at det ligesom bliver markeret. Så kan du nemlig inde, når du er her i redigeringen af dine optioner, eller din checkbox, så kan du tilføje en trigger. Så det vil sige, at du kan lægge et tag på og sige, hvis de nu svarer, at de er vildt svært ved et eller andet, som er præcis det, du udbyder, jamen så lægger du en trigger her og siger, jamen jeg vil gerne have en trigger, der hedder, du skal have lavet dit tags inden, kan jeg sige her. Hold op med det. Så plejer jeg bare at kunne tilføje et tag. Add trigger, search, option, select. Så kunne jeg sende en mail. Det var det, jeg skulle blive den rigtige vej. Nogle gange rykker de rundt på ordet. Så nu tilføjer vi en trigger, så hvis den vælger, at den der option 1 her er blevet valgt, så kan jeg vælge at give dem et tag, som er svar 1. Og så siger jeg create. Så betyder det, at hvis de svarer den her, så får de det her tag, og så kan du lidt samle til bunke, altså, og jeg tænker, at du skal gøre det på dem, der er mest relevant, sådan så der, at man får fordelt dem, netop hvis du gerne vil lave sådan en, hvis de svarer rigtig meget af det her, så vil jeg gerne sende den her mailserie til dem, eller tilbyde dem det her produkt. Så det kan man gøre, og lægge det ind i de forskellige svarmuligheder. Så det her, inden du laver dine spørgsmål og giver dem de svarmuligheder. Som sagt, hvis du gerne vil have, at de bare har et spørgsmål per side, så skal du kun nøjes med at lave den her svaroptionerne. Så langt, så godt. Så skal vi i gang med at lave en funnel. Så vi skal ind i marketing og ind i funnels. Jeg har snydt lidt i ren tv-koks-stil her, og lavet en her, der hedder quiz torsdagstid. Din funnel skal bestå af en opt-in-side, altså en side, hvor de tilmelder sig. Fordi det er bedst, at vi beder om deres mailadresse til at starte med. Fordi lad os nu sige, at de svarer det hele igennem, og så gider de ikke indsende deres mail til sidst. Jeg ved godt, at der er flere systemer, hvor det er, at man ligesom, for at få dine resultater, skal du sende, skrive din mail, og så kan man altså, synes jeg i hvert fald som kunde, at det kan være enormt frustrerende, at nu har man brugt tid på at svare det her, og jo, logisk nok burde man måske have forudset, at man skulle levere ens mail, men nogle af dem bruger det jo så bare også til, at man bliver væltet ned af mails efterfølgende. Det siger jeg ikke, du gør, men det kan i hvert fald være en frygt, så der vil være færre, der måske rent faktisk får tilmeldt sig. Så hellere bede om mailen først, så er det på plads. Og så kan du lave sådan en opt-in-side. Hvad der skal være på din opt-in-side, det er jo op til dig. Det er dig, der laver din landing page og får struktureret den sådan, så at du giver dem den værdi. Men
hold den præcis, sådan så der vi ikke tager en sludder for en sludder på den. Det der så er vigtigt, når du går ind her, det er at du selvfølgelig kobler den på den rigtige liste. Og det gør du på knappen. De gider at åbne. Altså udfordringen, der vi deler her inde i faktoren. Der den er lidt sløvere. End jeg synes er rart. For at knappen, det er den jeg er inde på nu, står til en opt-in action og vælger den liste, som du gerne vil have den på. Når vi så, nu går jeg lige ud her. Skal lave selve spørgsmål. Så hvis vi nu siger, at den her har jeg lavet, så laver du en ny side, trykker på plusset, beder om at få lavet en page. Nu går jeg ind i den her. Jeg har valgt ikke at bruge nogen template til den her. Jeg har simpelthen bare lavet en header-sektion. En sektion med tekst, og så puttet en headline ind. Så har jeg lavet en ny sektion, hvor jeg skriver spørgsmålet. Og man kan selvfølgelig lege med designet. Put billeder ind, gør alt muligt, der matcher til det udtryk, man gerne vil have. Og så vil jeg jo gerne have selve surveyen. Så når jeg trykker på den her plus, så går jeg herover i hvilket element jeg vil have. Og der ligger nemlig den, der hedder survey. Så her kan vi vælge surveyen over på den side. Og nu tager vi den første her. Der er kun et spørgsmål på den. Så vil den lægge sig her. Og den går også ind og laver en knap. Og det er ikke den knap, som der lå inde i surveyet. Der kunne du se, der var den helt blå. Det er ikke sikkert, at vi gerne vil have det. Jeg kan godt lide rykke den over til den anden side. Det kan også være, at jeg gerne vil have noget mere margen på, sådan så den rykker sig lidt ind her. Sådan så du har spørgsmålet heroppe. Man kan også arbejde med, at man måske ikke har så meget padding. Sådan så du får designet den her side på en noget mere visuelt repræsenterende måde. Du kan også skifte mellem knapperne, når den lige gider at gå ind her. Du kan herinde i button label er her, hvor du skriver indsend svar, og gå til næste. Kunne du skrive. Hvis du gerne vil have en af de andre knapper, så er det her i button style, man lige vælger, om man skal have den ene eller den anden. Og du kan også lave den helt custom, hvis du har brug for det. Når man gør det, så vil den automatisk hoppe videre til næste side, hvis der er en ekstra side i din funnel. Og det vil jeg jo anbefale dig, at du har. Vi skal jo gerne have dem til at enten svare på flere spørgsmål, eller hvis du gerne, til sidst skal du gerne have dem til at lande på en takkeside. Du kan også vælge, det har jeg en kunde, som har gjort, hvor at, der er spørgsmål, og så giver hun en uddybelse af det rigtige svar her på side 2. Og så derfor så har hun, fordi hun har et spørgsmål, en uddybelse, så vi er oppe på at have en hel del sider, men det er ikke noget problem at gøre det, for kunden oplever det ikke på samme måde, som når vi ser hele det her flow her. Og til sidst så lander de jo selvfølgelig på en takkeside, hvor man bekræfter, at du har nu besvaret quizzen, uddyb. Og her kan man jo lave de her splits, hvor man siger, jamen hvis de nu har svaret A, Ø, O, B, meget hjælp, jamen så kan det være, at du lægger den, hold nu op, så kan jeg se, det står der her. Så kan det være, at du siger, jamen hvis nu, at så vil jeg jo gerne have, at hvis
hvis og så skal de lande der. Så har vi, at vi skal have sat en condition, det vil sige, at vi skal have sagt, hvem skal lande der, i forhold til bare at ryge over originale takkeside. Kom nu. Sådan. Så kan vi sætte, har svaret A. Så her går vi ind og siger, jamen har tagget svar 1. Og så ved vi også, hvorfor de lander på den ene eller den anden side. Skal lige have lov til. Og vi viser en sort skærm. Sådan er det. Og hvis man nu gerne vil have, at den her side bare lander her. Fordi ellers så lander vi herude. Altså selv hvis de lander på den her, så vil de lande her. Der vil jeg typisk lave 4 sider her, afhængig af, hvor mange betingelser vi har, der skal være på det ene eller det andet. Og hvis man så vil have sådan en til slut takkeside, kan man lægge det her, ikke? Jeg håber, det giver mening, eller det tror jeg, håber jeg. Og hvis der er et eller andet, du sidder og tænker, det forstod jeg ikke helt, eller skærmen gik for meget i sort lige der, hvor det ikke lige giver mening, så sig til, så vil jeg gerne uddybe. Og det vigtigste er, at når du er i den her proces med at tænke A, B, tegn det ned på et stykke papir. Det kan nogle gange gøre det meget nemmere for dig at sige, jamen hvis de svarer det her, hvad er det så, jeg rent faktisk gerne vil have dem til? Så kan du netop holde styr på den der kompleksitet på en helt anden måde, end hvis det bare sidder op i hovedet. Det hjælper i hvert fald for mig, og det kan være, at det hjælper for dig. Men det var alt for den her uges torsdagstip. Og jeg glæder mig til at dukke op i næste uge og udvide din viden omkring Simpleo og hvad det er, vi kan. Så hvis du har noget, hvor du tænker, ej, kan du ikke lige prøve at lave en video omkring det ene eller det andet, så sig til, så vil jeg i hvert fald gerne tage den med ind i afstemningen og se, om det er et, der er stemning for. Ellers er der ikke andet end at sige glædelig Halloween, eller hvad man nu kalder det, hvis du holder sådan noget, ellers så bare en rigtig dejlig torsdag til dig, og så ses vi næste uge. Hej hej!